Halløj alle sammen, og velkommen til mere gy. Tid til næste historie. Ringe på hendes fingre. Stacy Clark havde været død en god del tid, da lægen omsider kunne erklære hende død. Hun blev begravet på kirkegården, der blev holdt en mindende gudstjeneste, og snart faldt aftenen på, og natten kom. Men i ly af natten kom en tyv listende hen over kirkegården. Han var gravrøver. Han havde en spade i hånden, og han begyndte at grave Daisy Clark op igen. Han gravede indtil skovlen skrabede mod kistelåget. Han brækkede kisten op. Der lå hun, og han havde haft ret. Daisy Clark var blevet begravet med to meget værdifulde ringe. En vielsesring af guld og en diamantring. Tyven prøvede først at vride ringene af, men det hjalp ikke. Han fandt ud af, at den eneste måde, han kunne få fat i ringene på, var ved at skære hendes fingre af. Han tog en kniv og begyndte at skære. Men da han gjorde det, begyndte fingeren at bløde, og Daisy Clark slog øjnene op. Hun rejste sig klædt i sine hvide lilan. Tyven stivnede. Han hørte, hvordan Daisy Clark så på ham. Hvem er du? For rædselsslagen over at høre genfærdet tale, løb gravrøveren afsted. Daisy Clark slog klæderne om sig og begyndte at gå af stien. Men forvirret af skræk løb tyven i den forkerte retning. Han styrtede på hovedet ned i kisten, faldt oven i kniven og gennemborede sig selv. Mens Daisy vandrede hjem, forblødte tyven og døde. Slut.